Velkommen til. Jeg kan se, at nogen er kommet på YouTube, og der er ikke rigtig nogen, der er kommet på Facebook endnu. Jeg er på begge steder, fordi at Facebook driller lidt, så jeg er på vej over til at lægge mere og mere på YouTube. Men velkommen til. Vi sidder lige lidt og lader folk komme på. Jeg fik lige varmen af at få alt det her installeret. Hej Bettina. Velkommen til. Jeg hedder Edith. I finder mig rundt omkring under Edith Asta Wenche. I dag så skal vi have en live teori og healing, hej Birte, om hoved og krop, og om tanker og følelser, og alle de temaer, som er meget velkendt for mange mennesker, og som er gamle temaer, man har arbejdet med og filosoferet over i religioner og tænkere og filosofer og opdragelsessystemer osv. i årtusinder, og som driller os eller udfordrer os i hverdagen stadigvæk, eller om endnu mere. Jeg vil fortælle i en halv time, 3 kvarter, og så slutter vi af med en healing. Der er mulighed for til slut i den her video at bestille en prøvesession hos mig. Man sender mig en sms til 3022 5501 på dagen i dag, så dem, der ser dem replay senere nogle andre dage, må hoppe på en live for at være med på det her tilbud, som gælder for når man deltager i live i det her efterårshalvår 2023. Vi bliver ikke ret mange i dag, som jeg har brokket mig lidt over på Facebook, som nogle af jer har set, så virker min Facebook ikke så godt mere. Nogle siger, at jeg er blevet shadowbanned. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort galt. I hvert fald så kommer hverken mine annoncer, eller mine opslag, eller mine livegivenheder rigtig ud. Hej Lisbeth. Ud foran folk, så der er slet ikke den samme mængde af mennesker, som ser, hvad jeg laver og så videre, så det afspejler sig jo også i, hvor mange som er med. Når jeg går live på den her måde, det er det, jeg ligesom arbejder hen imod at få gjort noget ved, eller finde ud af, hvordan skal jeg indrette min butik. Og til jer, der ikke kender mig, så er min butik, nu har jeg en kat, der synes, at de skal lege her. Så er jeg psykoterapeut, arbejder med traumebehandling, PTSD, healing, og for mennesker, som gerne vil have en spirituel perspektiv med i helhedsbehandlingen omkring, hvordan man ligesom kommer fra et sted, hvor man oplever sig blokeret, begrænset, hæmmet af traumespor eller af PTSD-symptomer, og gerne vil hen et sted, hvor man begynder at kunne leve sit liv mere udfoldet, symptomfrit, have det bedre. Der er masser af videoer om PTSD, som man kan finde på mine sider. Så arbejder med energiterapi og energihealing, og jeg har en klarføling, der gør, at jeg kan kigge ind i eller mærke ind i energifeltet, så det er en fin justering, når jeg arbejder med den enkelte i 1-til-1 sessioner, online eller face-to-face, i forhold til at regulere nervesystemet, følelsestilstande, biografi, historie, hvordan er landskaberne der, og mange oplever at blive sådan forbavset over, hvor hurtigt vi
sådan sammen i en session kan få sådan tunet os, mærket os, set ind på, hvordan er det egentlig, det hænger sammen. Og en del af de mennesker, der har forløb, har faktisk arbejdet med sig selv i årevis og gået i forskellige former for terapi, coach, behandlingsforløb, og oplever, at der kommer en præcision i arbejdet med mig, der gør, at det kan tage det sidste ryg i forhold til at få landet nogle af de ting, der driller. Som jeg taler ind i min PTSD, så er det realistiske billede, at hvis man har oplevet noget traumatisk i sit voksenliv, så kan det landes på 3/4 et års terapi, og hvis man har en livslang biografi af traume på traume og dysfunktionelle opvækstforhold osv., så er det et længere lirkearbejde og reprogrammere, kan man næsten sige, kodningerne i, hvordan er man i verden. Så det var bare lige for at rammesætte lidt. Hvad er tilgangen til fokuset, hej Lise, med at se ind i hoved-krop-temaer. Jeg starter med at sådan helt ude, og så zoomer jeg lidt ind. Altså hoved-krop-temaer opstår jo nok for første gang som noget, der decideret sådan er i talesat som et problematik i antikken i det gamle Grækenland, og mange filosofer der, og den måde man i kulturen, altså de værdier man dyrkede i kulturen, var fornuften, og det at på en eller anden måde være i kontrol i forhold til de emotionelle tilstande. Altså det var tanken, det var idéernes verden, det var sådan, idéernes verden var forbundet med forståelsen af det spirituelle, og så samtidig havde de jo hele den gudeverden, der også til dels var meget emotionelle. Så der begyndte der, hvis vi kigger på verden som sådan, der er jo spor i andre kulturer på, at de samme temaer kom ind, måske endda før, men vi har sådan et hop i menneskets kultur med fokus på, der er noget med fornuft kontra følelse, hoved kontra krop, som begynder at opstå altså 1-2.000 år før Kristi fødsel. Jeg hænger mig ikke op på noget med datoer og historie der. Det her, det er blødt sat, bare for at se strækket. Og så har vi ellers en stor rejse, eller en fælles kollektiv udviklingsrejse op gennem historien, hvor religionerne på forskellige, og det er sådan globalt set på forskellige måder, prøver at hjælpe, træne eller kue, hvordan man nu end ser det, mennesker til at få styr på det emotionelle. Og få styr på det emotionelle inden for egen kultur, så er rigtig mange, altså fra skiftet ind i kristendommen og buddhismen og islam, som er et forsøg på ligesom at tage næstekærligheden ind i forhold til de mere dømmende religioner. Før så kommer der mere ansvar ind hos det enkelte menneske, og mere ansvar for, hvordan er man i forhold til sin næste, eller dem, som man er forbundet med i sit nærmiljø. Og for alle religioner er der en slags art hjertetræning, der står på i 2000 år frem til vi er nu. Og i mange år, og det er så forskelligt tempo, hvordan de forskellige store religioner er landet med det, så har der været en skelnen, der gælder, at vi arbejder med hjertefornuft inden for vores egen kulturkreds, og så giver vi ellers frit slag for emotioner og polarisering i forhold til dem, der er uden for vores egen kulturkreds. Og nogle af de ting er jo vældig i udvikling og har været det de sidste 100 år, altså de forskellige kulturområder på kloden kommer tættere og tættere sammen. Vi har haft kæmpe sammenstød, krige omkring ikke kun ejerskab og magt, men i høj grad omkring kulturforestillinger, og der kommer
en større grad af det, man i et spirituelt sprog kalder global bevidsthed, at man begynder at kunne se sig selv som borger på kloden, og hele den her kæmpe bølge af klimabevidsthed, som strømmer ind i verden nu, er set i et spirituelt perspektiv en mulighed for at opgradere til at forstå sig selv som sit lille eget jeg, i sin familie, i sit netværk, i sin by, i sit samfund, i sit land, i sin kulturkreds, og så kunne komme helt ud og så se kloden udefra som den der lysende blå bold, hvor alle vi mennesker og andre levende væsener pibler rundt og skal prøve at finde ud af, hvordan vi kan være her på en måde, så vi ikke skader hinanden, samtidig med, at det er et vilkår at leve på kloden, at vi også spiser hinanden. Det er en del af jordlivets vilkår. Så det var sådan den helt store ramme. Hvor er vi henne omkring de her hoved-krop-temaer? Og fordi vi ser dem hele tiden spille sig ud på den store arena. Altså kultursammenstød. Sammenstød mellem vores ønsker, vores behov, vores forbrug og vores fornuft, der måske siger, at vi forbruger mere end hvad der er råd til i klodens husholdningsregnskab. Og hele den dans derude, den prøver man til en vis grad at løse derude. Og i min verden, der er vi nødt til simpelthen også, og ikke for at psykologisere alt, men vi er også nødt til at være i stand til at arbejde helt ind og begynde at kunne arbejde med de her temaer helt nært inde hos os selv i vores egen jeg-dannelser, i vores egen energistruktur. Det var sådan, hvorfor er det så vigtigt med hele de her hoved-krop-temaer? Set i det helt store perspektiv. Og næste punkt, hvorfor er det vigtigt for os selv? Fordi rigtig mange af os, i et land som Danmark kæmper personligt med problemer mellem at være i sin tankeverden, i sin tankespor, i sin tankeverdensforståelse og i sin fornuft, sit intellekt, versus at være i kontakt med sin krop, at kunne mærke sin kropslighed og være i kontakt med de forskellige udviklingsmuligheder, som bor i kroppen, hjerteenergien, vores emotionalitet, vores flow, vores seksualitet og vores helt grundlæggende behovstilfredsstillelse, og på en eller anden måde få de ting til at spille sammen, så vi begynder at kunne opleve os som et helt menneske. Og det bokser vi også, endda når vi ikke er bevidste om det, mere med, end hvad godt er for ens selv og for ens omgivelser og for helheden. Vi kommer jo ud af en form for... Gud, kan I overhovedet høre noget? Jeg har glemt at tage mikrofonerne på. I har ikke brokket jer. Det var da imponerende. Sorry. Hvordan blev lyden? Har I været på? De har ligget herovre, så nu må jeg lige have et præg fra jer på Facebook, der kan skrive kommentarer, om I kan høre mig. Og eller om lyden blev bedre, eller om den var okay. Alt var godt. Var det også godt før, eller blev det bedre? Nå. I brokker jer, hvis I ikke kan høre noget, ikke også? Det er højere nu, det er godt. I kunne godt høre det før, det er super. Men lyden er tydeligere nu. Det er rigtig dejligt. Tak for at tilbagemelde. Og jeg skal lige finde tråden. Og vi skal jo ikke ret langt tilbage til vores, afhængig af hvad alder man har nu, så vores bedsteforældre, for at de er vokset op på en måde, hvor det der med kroppen var altså simpelthen lavere status, og der skete en kæmpe, man kan næsten kalde det en revolution i de sidste 40-50 år, nok tilbage til 60'erne, omkring at flytte hele værdivægtningen mellem krop, drifter, emotioner, hjerteenergi
emotion, i forhold til fornuft. Og var det selvfølgelig i forhold til ligesom at vriste sig fri af en kultur, som har forsøgt at få styr på det emotionelle med regler. Altså så mange, og vi har jo stadig spor af det i hele, altså eller ikke spor, hele vores samfund har stadig en kæmpe diskussion mellem, skal man få børn til at være stille i skolen med regler, eller hvordan gør man med læring kontra børns krop og emotionalitet. Vi ser det i hele jobcenter regi. Hvordan motiverer man mennesker til at gå ud på et arbejdsmarked, uanset hvad tilstand de er i. Hvor meget tvang, hvor meget regler, hvor meget giver man plads til den enkeltes kropslige følelse eller kropstilstande overhovedet, og helt op i et politisk håndtering af, hvordan holder man styr på befolkningen, hvor meget kropslighed, hvor meget fornuft, hvor meget inderstyring, hvor meget yderstyring, og alle de temaer har med at gøre, hvordan vi forstår os selv som hoved, krop. Og lykkes vi, har vi lykkedes godt frem til nu, så har vi lykkedes med på et tidspunkt, fra vi var 7 år, at få vores fornuft til at ligesom tage en høj grad af styring over vores krop, emotionalitet. Og her er det, at vi har en overvægt. Altså det vil sige, at vi har en ubalancering på den måde, at rigtig mange mennesker er endt i, at hovedtankeverdenen har fået ligesom førertrøjen på i tilværelsen, og de andre ting er svære at ligesom få landet ind i livet på en måde, hvor de får lov at udfolde sig i deres egen ret, afbalanceret med, at man ikke skal tage hovedet af, og at man ikke lykkes med den her proces i den måde, vi i kultur mener, vi ligesom skal opdrages og ende med at vi blive dannede voksne medborgere, ja, så ender vi i nogle rigtig problematiske steder i forhold til samfundet, hvis man ikke har styr på sin seksualitet, styr på sin emotionalitet, styr på sin basale behovstilfredsstillelse versus de andre og samfundet, ja, så ender man med en rimelig sandsynlighed i en grad af udenforhed, eller have svært ved ligesom at være med i tingene. Så ligegyldigt om det er, fordi man kæmper med at få hovedet med, og at man er et meget emotionelt menneske, eller at man ikke kan holde styr på det emotionelle instinktiv, eller man er et menneske, der er havnet i, at hovedet har taget førertrøjen, så er der et stort tema med, hvordan får man knækket den nød og kommer i gang med at arbejde med at få en bedre integration i sig selv mellem de forskellige dele. Hvis jeg så, ja, det er også interessant i forhold til traume spor, traumehistorier, fordi ofte ved nogle af de her mekanismer med at være strandet i kroppen og have svært ved ligesom at få sin fornuft til at være med i den måde, man planlægger, lever og udfolder sit liv, eller omvendt, at man trækker sig helt op i hovedet og har svært ved at have få indrettet sig et liv, hvor hele ens følelsesliv og kropsliv og seksualitet kan have et flow ind i livet, vil ofte være endnu voldsommere markeret, når der ligger traumer i løbet af barndommen og ungdommen, fordi det ofte er en tilladt forsvarsstrategi, eller jeg der følger mig, I ved, jeg taler om, at vi har forsvarsstrategier i forhold til vores traumer, hvor vi ud fra vores bedste ressourcer på helt egen hånd finder måder, helt sådan originalt strikkede måder at håndtere de her voldsomme erfaringer af utryghed, overgreb, svigt, alenehed, forladthed, utryg tilknytning, chokerfaringer af at blive kastet ud af jeget i en ekstrem oplevelse. Der mixer vi vores egen sådan strategi til at prøve at holde styr på det, så vi kan leve videre uden at traumerne hele tiden overvælder os i alt for høj grad. Og i det hjemmestrikkede, ud fra vores egne originale ressourcer, ret som regel vellykket strategi, som altså
i gåseøjne er vellykket indtil en grad, hvor det, der var ens forsvarsstrategi, bliver ens fængsel senere i livet i forhold til at udfolde sig frit. I det valg af strategierne, jeg siger valg, er det ikke sådan, at man sidder og planlægger det, men at der er noget højere, dybere i ens selv, der sådan try and error, for hvordan kan jeg være i det her. Er der jo rigtig mange, altså det ligger jo i forvejen som en løsning i kulturen, at løse tingene med at splitte hoved og krop, og så har vi løst det problem, ikke? Så er vi ligesom af med seksualiteten, hvis vi cutter for vores flow i kroppen mellem hoved og krop, så er vi af med emotionaliteten, vi er af med seksualiteten, vi er af med alt det der halløj, som på en eller anden måde blev indviklet, og som regel blev endnu mere ekstremt indviklet, når der ligger dysfunktionalitet, traumespor i de erfaringer, man har med sig. Så sker der en energilukning her, og det vil, altså der vil være en majoritet af mennesker, som simpelthen tager den strategi, fordi den er nærmest tilbudt af kulturen i forvejen, eller omvendt, at det bliver så svært mentalt at være til stede, altså at være i sin fornuftdel. Der kan være en opgivelse i forhold til, eller tankerne kan stikke af og blive til så overvældende, komplicerede ting, der ikke kan få styr på det her, at der sker en lukning den anden vej, og det bliver simpelthen svært at få hovedet, tanke, fornuft, intellekt til at fungere, hvilket ofte, hvis det er i løbet af barndommen, giver problemer i løbet af skolegangen, problemer med at holde fokus og komme i læring i forhold til at holde styr på sin krop. Så lige præcis temaet her med hovedkrop, altså der er næsten ikke noget, man kan kigge ind i, hvor det her tema ikke melder sig. Det er få mennesker, der har et godt flow ned igennem. Og de rigtig mange mennesker har en eller anden grad eller et eller andet tema omkring at lukke for energiflowet mellem hoved og krop. Ja. Og til jer, der er vant til at følge mig, I ved, hvad jeg mener, når jeg taler om energiflow, også ud fra mine healinger. Hvis der er nogen nye, der er på, så uddyber jeg lige en lille smule omkring, hvad er det, jeg taler om med energiflow. Altså, mange har hørt om chakrasystemet og chakra ned igennem, og en del mennesker, især hvis der er en nysgerrighed eller en åbenhed, eller for spiritualitet, sådan lidt længere ud af ved at være bekendt med at arbejde eller at mærke ind i, eller have en forståelse for hele chakrasystemet. Så der kan jo ske decideret en lukning i integrationen ned i chakrasystemet. Chakraerne, de ligger som en perlerække af energihjul ned igennem kroppen med hver deres kvalitet, som ligesom er det vi udveksler, eller den kanal, vi ligesom udveksler, den energikvalitet, den frekvens med vores omgivelser og med os selv igennem. Så hvis vi tager hjertechakret, så er det der, vi udveksler hjerteenergi. Altså at hjerteenergi har en bestemt kvalitet, man kan mærke, når den er i luften. Man kan mærke, at der er hjerteenergi til stede, så kan man ligesom nærmest, hvis man er sensitiv for kunstnerisk eller energetisk sensitiv, så vil man kunne genkende, musikstykker har den her hjertefrekvens, eller bestemte farveskalaer, eller bestemte stemninger, der kan man mærke hjertefrekvensen. Og det er simpelthen fordi, at noget ligger sig ind i den vibration, der ligger i hjertechakret. Ligesådan emotionalitet, de fleste er ikke i tvivl, og det kan man være, så derfor er det forkert at sige, at de fleste er ikke i tvivl, for det er netop en af de temaer, der kan drille i rigtig høj grad, hvis man har lavet en rigtig kraftig lukning her, det er, at man har svært ved at orientere sig i den emotionelle energi. Og først ligesom kan spotte det, når det kommer langt ud af skalaen og er meget kraftig emotionalitet. Men ofte kan man mærke emotionalitet som en energi, der ligger i et rum. Man kan simpelthen mærke, hvor er andre mennesker henne. Emotionelt er der noget vrede til stede, er der noget sorg eller ked af det til stede. Man mærker emotionerne, og det er i virkeligheden en energivibration. Man kan simpelthen fremprovokere emotionalitet ved at lave bestemte typer af lyd, bestemte typer af musik. Altså det er ikke, fordi jeg vil gennemgå hele chakrasystemet i denne omgang. Det har jeg gjort tidligere, og det vil jeg gøre igen i en
senere teori og healing i år omkring traumer og chakrasystemet og PTSD og chakrasystemet. Men pointen er, at vi har de her forskellige kvaliteter og energifrekvenser liggende som energihjul eller som sådan energispiraler, hvor vi udveksler det, og hvor vi også internt i os selv er forbundet med de her energier og ligesom mærker os og lever ud fra dem. Og de forbinder sig også med hinanden, så de kan danse med hinanden, hvis man kan sige det på den måde. Så de fleste kender til temaet af, at mange kender til temaet af, at man kan have en seksualitet, der er mere ren seksualitet, rå seksualitet, som ligesom er mere driftbetonet eller lyst- og legbetonet. Og så kan man have en seksualitet, hvor seksualiteten og hjertefrekvensen blander sig, altså åbner sig samtidig og forbinder sig. Og det gør de, fordi der er en mulighed for, at der kan ske et flow internt ned igennem perlerækken. Altså at der er en mulig forbindelse mellem hjertechakret og harachakret, at der ikke er lukket imellem de enkelte chakraer. Så vi kan altså som en del af vores forsvarsstrategier i løbet af livet for at håndtere livet, lave nogle energiblokeringer hele vejen op igennem vores chakrasystem og lukke mellem etagerne, sådan så flowet ned igennem den måde, de forskellige energikvaliteter kan forbinde sig med hinanden og ligesom danse med hinanden, at det bliver lukket, fordi der var et tema, og det vil man altid kunne finde i et forløb helt specifikt. Hvad er det, der gør, at du blev nødt til at lave en energilukning her, fordi det blev for indviklet at være i. Så kan vi lukke her, og så kan de ting ligge som lukninger, vi i den grad mærker i hverdagen. Altså at vi kan have temaer med, at enten så kan vi mærke kærlighed til det andet menneske, så bliver det indviklet med seksualiteten, eller vi kan mærke, at vi har en lyst og en seksualitet i forhold til en, og så bliver det rigtig svært. Det er bare min kat, der vil være med igen. Så bliver det rigtig svært og samtidig åbne sit hjerte og være forbundet der. Og mange kender til at have lavet en lukning omkring solarplexus, altså at holde styr på den emotionelle del af livet, ved simpelthen at have lavet en energiblokering mellem hjerte og solarplexus. Det vil sige, at man kan være i de fine, bløde energier, og så bliver det lige pludselig svært at forbinde det med den kraftfuldhed, der ligger i solarplexus, som er et ildchakra. Altså det vil sige, det er ildenergi, vi har, og der er kraft, og der er saft, og der er energi på, og der er pondus, og der er også derfra, hvor man sætter grænser, og hvor man mærker, hvad gider jeg ikke, for at sige det sådan meget simpelt. Altså ja tak og nej tak, det er solarplexus. De dømmende energier, du er dum, og du er sød, det er også sådan, vi lever ud fra vores emotionalitet. Altså vi deler verden meget op. Hvad kan jeg lide, og hvad kan jeg ikke lide? Og vores emotioner kommunikerer hele tiden med os, hvordan vi har det med alt i verden. Helt ned fra de fine skalaer. Kakaomælk. Altså det er en emotionalitet omkring, nej, det er ikke lækkert. Altså det er nej tak. Det er sådan en blandet emotion muligvis. Men det er der, vi er i vores emotionalitet. Og har vi haft temaer omkring, at det var ikke okay, at vores omgivelser ikke kunne møde os i vores grundemotioner, da vi var helt små, eller der har været traumehistorier, der gjorde, at det blev farligt kompliceret, så er der mange, der typisk har lavet en lukning der, sådan så at der faktisk ikke er en god forbindelse til emotionerne, og derfor er en dårlig forbindelse til den fuldstændig naturlige kontakt ind i jegets centrum. Det her, det vil jeg, det her, det vil jeg ikke. Ja tak, nej tak. Med kraft på. Og at kunne ligesom folde det ud, mærke det, leve det i verden. Hvis der så er sådan en energiblokering, så kan den ligge der. Ofte, hvis man kigger på et menneskes energifelt, så vil det være sådan, at der er lukninger flere steder ned gennem chakrasystemet, og en af de helt store lukninger vil ligge her. Og ofte vil det være et tema, jeg ofte møder, at hvis man så arbejder energetisk med at åbne for flowet her, så lukker det et andet sted, som om det er sådan, I kan næsten forestille jer
en færge med branddøre, der er sat på højkant. Ja, jeg ved godt, at mine billeder altid er sådan meget nede på jorden. Altså, at så er det ligesom, at der er nogle branddøre, der lukker i energiflowet, og får man ligesom lirket en branddør op, så der begynder at være noget flow, og man ikke har været inde og forløst de bagvedliggende temaer omkring, hvorfor er det, at jeg har blokeret ting ned i mit chakrasystem, så lukker der bare en ny branddør et andet sted i systemet. Det kan også være, at man sidder og laver meditationer og arbejder med kærlighed og seksualitet og oplever, at så lukker det her i halsen. Omvendt kan man opleve, at nu skal jeg lige være lidt systematisk her. Og hvad mener jeg med at åbne? Jo, der er mange måder at åbne for energierne. Meditation, nærværsmeditation, mindfulness-meditation ned i kroppen er en effektiv måde at begynde at arbejde med at kunne mærke, hvor meget kan jeg mærke mig selv her, hvor meget spænder det op. Og som regel er der en direkte sammenhæng mellem kropslige spændinger og energiblokeringer. Altså at en energiblokering kan være en energiblokering, der giver en opspænding i muskulaturen, eller det kan være en energiblokering, der er endnu kraftigere, som giver en opgivelse, altså en slaphed i muskulaturen. Det vil sige, at de steder, hvor man har energiblokeringer, der vil man også mærke det ud i det fysiske, og på den lange bane, altså i løbet af voksenlivet, og efterhånden, så man ikke er sådan vorhar mere, så vil man med en rimelig stor sandsynlighed begynde at udvikle sygdomme i de her områder, hvor vi har energiblokeringer, og begynde at få symptomer, der larmer mere og mere, ja, ikke også, Lina, det er nogle gange af de der eksempler med, der er helt nede på jorden, så kan man meget konkret mærke det, at så kan man sige, fordi der ikke er et godt energiflow, så sker der simpelthen noget på celleniveau, som begynder at udvikle sig problematisk på den ene side. På den anden side kan man også sige, at det kalder mere og mere på en. Altså, gør noget ved det. Jeg vil gerne være mere vital levende i flow. Er der noget fra vores højere selv, som prøver at råbe os op? Og ofte, når vi så endelig lægger os fladt ned og siger, at ja, okay, jeg tager den på mig, jeg starter, jeg går i gang med at arbejde med det her, og som er ens sådan problem, man i mange år måske godt har været klar over, sådan råbte en ind i hovedet, der er noget der, og man også kommer igennem og begynder at få løsnet det, så vil det som regel være sådan, at så starter det bare fra det næste sted, altså at så kan nok kan ikke få nok, eller er det ikke sådan, man siger, det vil sige, at så bliver man bare kaldt til den næste blokering, så der er noget i en, der ligesom trækker mod at blive mere og mere gennemsigtig, gennemstrømmet, vitalt levende, at få åbnet for de steder, hvor vi er ubalancerede, lukkede, og så videre. Ja, så der fik jeg lige uddybet den. Nu går jeg lidt mere konkret tilbage til hovedkrop. Jeg var lige ved at sløjfe, hvordan at man kan arbejde med at åbne de energiblokeringer. Den terapeutiske del i det, jeg arbejder jo ikke kun terapeutisk, men den terapeutiske del er jo at finde historierne, at få mærket ind i dem, at få genkendt sporene, at få en nænsomhed ind omkring, hvorfor valgte jeg, som jeg valgte, og hvad konsekvenser har det haft i mit liv. Hele den terapeutiske del af at ligesom få kortlagt og lært sin egen biografi, sin egen psykologiske historie, sin egen emotionelle historie at kende. Det er en grundlæggende del, og det kan man gøre i terapi, eller man kan gøre det med sine venner, eller med nogle andre mennesker, hvor man ligesom sammen kigger ind i og tager op og kigger på. Mange mennesker er glade for i perioder at gøre det i terapi, fordi det er et safe space, hvor man får den fulde fokus på sig, og der bliver holdt et rum fra et menneske, der er vant til at kigge ind i andre menneskers sind og psyke og følelsesliv. Og så er der ovenpå det den meditative, energetiske del, som jeg jo kobler sammen, at man kan regulere på meditative, energetiske healingsdel, altså at man kan gå ind og direkte arbejde ind i det fysiske og i det energetiske ved nærværsmeditation, og ved at begynde at kunne få fat i
at åbne for nogle af energilåsningerne, eller at tilføre energi der, hvor der er dyb opgivelse i en. Altså at man energetisk meditativt stimulerer, så har man et sted, hvor der er opgivelse i en. Det kan være, at man kender til, at ens underben altid er kolde, ens fødder er lidt døde, eller man kan mærke, at der bare ikke ordentlig energiflow ned i benene. Så kan man, hvis man begynder at få fat i healing, så kan man trække energi ned og stimulere energien i benene. Men man kan også meditativt simpelthen øve sig mindfulnessmæssigt i at arbejde med sin opmærksomhed ned i benene. Og bare det, at opmærksomheden er til stede, 100% nærværende i, for eksempel som eksempel her, i fødderne, vil gøre noget ved energiflowet, ved energiblokeringen, ved energiforladtheden, og begynde at puste til det, at vække det op. Det vil sige, at vi kan arbejde med vores bevidsthed, med vores opmærksomhed, med vores nærvær, direkte ind i vores energilåsninger. Det, der er vigtigt pointe her, er, at hvis man kun arbejder healingsmæssigt, meditativt med at åbne ting, sætte liv i dem, sætte gang i dem, få mere sådan bevidsthed, sådan seende opmærksomhedsbevidsthed ind i tingene, men ikke har en del med, hvor man på en eller anden måde får reintegreret det, får håndteret det, der kan åbne ind i, så vil man ofte havne i en lidt sådan behandlerrisiko, hvor man bliver afhængig af en behandler, man bliver afhængig af at komme hen og få den her healing, eller den her type af meditation, eller hvad man går hen, og så åbner det, så har man det godt, og så går der 3 dage, 5 dage, og så har systemet reetableret sig. Vi er enormt stabile i vores karakterstruktur, i vores personlighed, i vores psykofysiske struktur, men så vil det trække sig tilbage, og så vil man være der igen, og så skal man hen til behandleren en gang til. Altså hvor jo det der jo egentlig bliver inviteret til, det er, at man selv kan, altså at man ikke er afhængig af en behandler, der healer, eller masserer, eller stimulerer, eller gør, men at man langsomt lærer helt ind i dybden sig selv at kende, og begynder at kunne de her ting, begynder at kunne arbejde med sin energi, begynder meditativt at kunne åbne for nogle af de ting, og vide, og ligesom kunne rumme det, der bliver åbnet til, fordi en af grundene til, at tingene lukker ned igen, når man har fået åbnet op i en eller anden form for behandling, er, at det er svært at rumme det flow, der bliver åbnet til. Det vil sige, at man kan ikke bare åbne op, sætte mere liv i, eller løsne blokeringer, eller massere muskulære spændinger væk, og så tro, at så er det done, fordi vi trækker os tilbage i det igen, fordi der er noget, vi ikke kan rumme i flowet. Altså, at det vil sige, at vi kan simpelthen ikke stå og være i det flow, der er blevet åbnet til. Så derfor så lukker vi tilbage igen. Nu stiller jeg fokus ind her lidt mere skarpt. Så nu har jeg sådan rammesat og går mere ind her. Den energiblokering, vi laver her, den kan ligge i halschakret. Og det er der, vi laver den. Den kan ligge alt fra at ligge altså omkring øjnene, og så faktisk hele vejen ned igennem, og helt ned til her. Det vil sige, alt hvad vi har af nakkespændinger, skulderopspændinger, er forsøg på at kontrollere flowet mellem hoved og krop. Vi spænder op for at håndtere tingene. Der kommer væltende nedefra, så laver vi et muskelpanser her, for ligesom på en eller anden måde at holde styr på alt det svært håndterbare, som rører sig ned i kroppen. Og man kan næsten sige, at vi med vores muskelåg her, muskelspændinger i nakken og hen over skuldrene simpelthen rent fysisk spænder op og laver en prop på kroppen, sådan så at kroppen, hvis man ser det som en karaffel, hvor den underste del af karaflen er kroppen, så snæver det ind, og så kommer der en snævren ud igen, hvor vi går ud i vores tankevers og ud i vores hovedaura den vej op. Så der, hvor karaflen snævrer ind, der gør vi alle mulige mærkelige ting, almindelige ting, for at holde styr på energierne, som vi ikke kan rumme, hvis vi ikke lavede den prop. Det vil sige, hvis man går til skuldermassage og kan mærke, det flow, altså hvor mange af jer kender jeg ikke, altså hvor lang tid går der inden, at de sidder der igen, skuldrene. Og det er 100%
garanterer jeg jer, fordi at det åbner for, det kan I ikke rumme. Det vil sige, det temaer, der begynder at ligge og være mere forbundet ned gennem jer, er I ikke trænet i jeres jeg, i deres identitet, i jeres livsindretning til at have med i livet. Det vil sige, at hvis man ikke samtidig har en proces i åbningen, altså i at man arbejder med kraniosakral, åbne op og så videre, også begynder at få fat i, hvad er det for nogle temaer, jeg ikke kan rumme? Hvad kan jeg gøre i min personlighed? Hvordan kan jeg vokse som menneske, så jeg bedre kan have det med i min identitet? Er der ting i mit liv, der fysisk skal omindrettes, for at jeg kan være i det her flow? Og det kan være helt ude i, kan jeg bo, hvor jeg bor? Kan jeg være gift med den, jeg er gift med? Eller kan jeg ikke lade være med det? Eller altså, er I med? Kan jeg have det arbejde, jeg har? Eller skal jeg netop gå endnu dybere ind i det? Så det er ikke fordi, at det nødvendigvis, det er bare... for fylden. Er I her stadigvæk? Det er I ikke. Undskyld lige til YouTube, men der var nogen, den blev afbrudt på Facebook, og jeg bliver simpelthen nødt til at slå den op og dele den i 2, og gå på igen. Sorry. Det er fuldstændig. Jeg håber stadig, I kommer på igen derude på Facebook, fordi at den blev afbrudt, og nu er jeg gået på igen. Jeg håber, I finder mig. Det var virkelig ærgerligt. Vi var godt i gang, og der var mange med. Så jeg håber, I finder ind igen. Så meget teknik. Det er svært. Puha. Jeg håber lige, der blev lidt afbrud på Facebook af livestreamingen, og jeg blev nødt til at komme på igen. Og derfor så sidder jeg lige et øjeblik og venter på, at folk... Jeg klarede det ikke, fordi videoen blev afbrudt, og den blev gemt i 2 dele, og jeg tror endda, jeg gjorde noget forkert, da jeg gemte den på Facebook, så replay kun ligger i 30 dage, så det gik ikke så godt, Birte. Men jeg er der igen. Dejligt. Jeg tror, det bliver sådan desværre, at man kun kan se den fulde
replay her på YouTube fremover, fordi at i farten, når man gemmer på Facebook, skal man vælge, om det er i 30 dage, eller om det er for altid. Og jeg tror ikke, jeg fik gemt den for altid. Så nu tror jeg mister den første del af den her om en måned. Super ærgerligt. Nå. Og se, når jeg nu taler ind i... Jamen, der var 30 mennesker med, nu finder de det ikke igen. Det er super ærgerligt. Når jeg... Det her er et godt eksempel på hoved-krop-temaer, fordi jeg er jo ikke super tryg ved det her teknik, så når sådan noget her sker, så som jeg skal løse fra min intellekt, rent teknisk, så går mine emotioner for meget på i forhold til, hvad jeg har brug for i den situation. Fordi jeg har ikke brug for mine emotioner til at få løst tekniske problemer, jeg lige skal finde ud af. Så går jeg ind i mine gamle forsvar med det samme. Det vil sige, at jeg begynder at spænde op i skuldrene lige på stedet, for at holde styr på, at mine emotioner, min følelse af, gud nej, jeg finder ikke ud af det, hvad sker der nu, emotionelt, der strømmer op, at det ikke strømmer helt op og overtager scenen. Det vil sige, at jeg laver en lukning, holder emotionerne nede, for at prøve at holde hovedet klart i forhold til at få løst problemet. Så det var bare et godt eksempel på, hvordan at jeg har nogle af mine gamle strukturer fra skabt helt i barndommen, at de træder, altså de stadigvæk træder ind omkring situationer, hvor jeg bliver utryg på, om jeg kan finde ud af det, og jeg derfor bliver ret emotionel i virkeligheden. Giver det mening? Jeg var ved at tale ind i den energilukning, vi laver her, hvor vi spænder op. Den anden vej rundt er, at man simpelthen... Ja, nu begynder I at finde mig igen, det er godt. Jeg beklager for jer, der først kommer på nu, den blev afbrudt. Hvis den bliver afbrudt igen, så er det fordi, at jeg er på min telefon, og min datter bliver ved at ligge og ringe op til mig, hvilket hun godt ved, hun ikke må i min arbejdstid. Så det er sådan bare livet, der blander sig. Den anden vej rundt, som mange kender, det er, at man er blevet et meget mentalt menneske, som har det kompliceret med, hvad det er, der sker nede i kroppen, og som trækker sig op i det mentale. Det vil være et klassisk traumerespons er at trække sig rigtig meget op i hovedet, og så mest identificere sig med sin fornuft, sit intellekt, sine tanker, og have svært ved at, endda hvis det er rigtig voldsomt, have svært ved at afkode, hvad er det, der sker nede i min krop, eller måske endda være i situationer, hvor man slet ikke mærker kroppen overhovedet, det lukker fuldstændig, og så mærker man ingenting dernede fra, eller det man mærker er diffust, ubekendt, truende, svært at genkende, svært at forstå, svært at være i, og at jeg har erfaring med, at visse typer af traumespor, der har givet den her med at trække sig op og være mere i det mentale, når det så begynder at larme ned fra PTSD-reaktioner, traumespor, også emotionelt, at det så faktisk popper op som mentale tvangstanker. Det vil sige, at kroppen laver en mental oversættelse af de emotioner, der rører sig, så de kommer som mærkelige tanker, som er ude af proportion med, hvor man egentlig i realiteten er hen emotionelt. Hvis man lærer at være i sine emotioner, så kan man simpelthen skrue ned for karakteren af de her tankespor, som forsøger at kommunikere noget emotionelt. Men den energivibration, vi har i vores mentale, er ikke egnet til at vibrere emotionel energi. Det vil sige, vores fornuft, vores intellekt, kan ikke i særlig god grad kommunikere vores emotioner til os, så det bliver mærkeligt forvrængte tanker, der kan opstå.
hvis den emotionelle del af os er lukket ned på en måde, så vi ikke kan forbinde os med den. Så der kan man arbejde med, hvis man har det, og man kan mærke, at jeg sidder det mentalt, jeg er svært ved at mærke min krop, så er det ganske langsomt energetisk arbejde med at begynde at lukke op til at lære sine emotioner at kende, begynde at være tryg ved impulserne i kroppen, og begynde overhovedet at vække det. Det kan være så lukket, eller det kan være så slukket, at det er svært at få forbindelse til det, så det kan være langsomt energiarbejde med at begynde at vække det, og så begynde at kende det, altså lære det at kende, og begynde at kunne være i det, og begynde at være mindre bange for det, og begynde langsomt at bevæge sig ud af skalaen og sige, hvor meget emotionalitet kan jeg egentlig rumme, uden at blive bange, og kan jeg blive tryg nok til at begynde at gå længere ud og rumme kraftigere emotionalitet, større hjerteåbning, mere seksuel impuls, mere mærke min grundlæggende livsinstinkter, altså vores helt rodchakra, vores basale behov for, altså hvor på en måde er vores grådighed i livet jo en kobling mellem vores rodchakra og vores solar plexus, altså at vi vil have mad nok, og vi vil have ressourcer nok, og vi vil have tag over hovedet, og det trækker vi til os med vores emotioner, at vi begynder at kunne være i det, og så begynder at kunne sådan bevæge os i skalaen, så vi ikke bliver bange for den, og så vi ikke ender ud i situationer, hvor det stikker af for os. Hvor vi kan processe det, hvor vi kan være i vores emotionalitet, vores seksualitet, vores hjerteenergi og udveksle det med andre mennesker. Men før vi kommer dertil, så er der et stort arbejde med at begynde at åbne her, og begynde at genkende, at den fornuftverden, man har skabt, og den forestilling om sig selv, man har skabt, muligvis, hvis man er meget mental, kan være ret langt væk fra, hvad det egentlig er, der foregår dernede, og man kan have svært ved at forstå, eller have svært ved at synes, at det er pænt, eller have svært ved at synes, at det er i orden, eller decideret opleve, jeg er ikke sådan en, der bliver super vred, og det synes jeg er slet ikke okay, altså at man bliver ret afvisende over for at begynde at dele med, hvad det egentlig er, vores kropslige dele i vores liv kommunikerer. Og det er jo understøttet kulturelt i, at der er jo meget sådan mental fordømmelse over for det emotionelle. Vi har en stor diskussion i vores kultur nu omkring, og lovgivning omkring, man må ikke gøre dit, og man må ikke gøre dat, hvilket jo er i orden, altså hjælper til ligesom på en eller anden måde at påpege, hvad accepterer samfundet, hvad går grænserne, men der er jo ikke parallelt med en hjælp til at hjælpe mennesker med at håndtere emotionalitet, så det ikke kommer ud af skalaen og ender med at blive så for kraftigt, at det opleves som overgreb for andre mennesker, for eksempel ud af vredeskalaen. Sådan en type af italesættelse og hjælp og håndteringsstrategier omkring emotionalitet har vi ikke som samfund. Vi laver en lovgivning, og så peger vi fingre, og det vil sige, at det forstærker jo tendensen til at trække sig op i hovedet og prøve at være fornuftmæssigt og lukke af. Vi har flere virkelig interessante historier om velfungerende mennesker, der har tabt fatningen her i løbet af sommeren. Der er mig og navne, der er ham kendisfrisøren, som har været ude for en traumatisk erfaring, fordi hans ene yngste tvillingebarn døde af vuggedød, og som under et år efter ender med at fuldstændig tabe fatningen og køre en bom ned på på Samsø-færgen og overfuse en medarbejder og faktisk få frataget sit kørekort. Det er altså pege en finger af ham. Det er et rigtig godt, altså han er et sådan nærmest stråle eksempel på, hvad et traume kan gøre i forhold til den normale strategi med at være god til at holde sig op i fornuften, og ikke have styr på, hvad der sker med det emotionelle, og så går traumet ind, og ikke have været i stand til at processe og forholde den emotionalitet, som larmer mere og mere i forhold til det traume, der er sket. Og så lige pludselig så
ryger proppen af, og så tager fanden ved emotionerne, og så ender det ud i nogle situationer, som ingen ønsker, og som han bliver skammet ud for manden, og som han sandsynligvis skammer sig over, og i øvrigt har haft store konsekvenser af hans liv. Og der er stadig ikke nogen italesættelse af, hvad er det, der sker? Vi har stadig ikke nogen kollektiv forståelse af, okay, nej, det var ikke i orden, og selvfølgelig var det ikke i orden, men hvorfor kan vi ikke forstå, hvad det er, der sker, fordi det ikke er indviklet? Vi har det samme eksempel i dag i medierne, en direktør for et eller andet, der hedder et eller andet, har lige fået en dom, fordi at han måske har kørt ind for en cyklist og provokeret ham, så cyklisten kørte galt og endte i grøften, og han er blevet fyret for sin direktørstilling. Rigtig godt eksempel på et menneske, som har levet i det mentale, og holdt sig der og kunne holde sig der, og så kommer der tryk nok på temaer i livet til, at det bliver svært at blive ved at være der og bruge fornuften til at holde væk, og lige pludselig så ryger han ned i kroppen, ned i emotionerne, og jeg er jo, altså, jeg kan ikke vide, hvad der sker, men jeg er forholdsvis sikker på, at det er det, der sker. Og så er der ikke en beredskab, han kender ikke sig selv emotionelt, den her mand, så stikker det fuldstændig af. Altså, det vil sige, at det øjeblik, vreden pludselig ikke længere kan holdes væk ved, at man er oppe i det mentale, man ryger ned i det, så eksploderer det i vrede og ud i nogle situationer, hvor vreden bliver fysisk, og hvor det bliver totalt uhensigtsmæssigt for alle, med alvorlige konsekvenser og straf i det offentlige straffesystem, og skam og udstødelses og fingerpegen, og jeg ved ikke hvad, som konsekvens. Så det er noget, vi virkelig kæmper med, og det er altså ikke bare noget, man virkelig kæmper med, når man sidder der og bokser, og måske er havnet i nogle virkelig svære situationer med sine traumetemaer. Måske sidder i en jobcentersituation eller så videre. Det er også direktøren og kendisfrisøren, som nu står og er virkelig provokeret omkring, at vi kan ikke blive ved med at have en overvægtning af, at det gælder om at løse det hele med fornuften, og man kan løse alle problemer og alle temaer i livet med fornuften, og at hvis man var et fornuftigt menneske, så gjorde man ikke sådan, og en fuldstændig fornægtelse af, at der er ingen af os, der er fornuftige mennesker, hvis vi ikke er gennemlyst i en grad, så vi kender vores egen seksualitet, kender vores egen emotionalitet, kender vores hjerteenergi, og kan være i energierne, altså på en måde, så de ikke tager røven på os, undskyld mit franske, når vi bliver presset tilpas meget, hvilket de vil gøre, hvis vi ikke kender os selv. Så det har altid været og er måske endnu mere aktuelt, det her tema hoved-krop, fordi vi er i forandringstider. Der er nogle af de niveauer af stabilitet, vi har levet i mange år, som bliver opløste. Det vil sige, at mennesker bliver mere presset i forhold til at kunne holde sig i fornuftlaget. Nogle ting bliver mere komplekse at finde rundt i, og man kan ikke bare orientere sig ud fra lovgivning, regler, intellekt, fornuft, og jeg taler ikke om det som om, at det er lavere status. Tværtimod er det jo ligesom toppen af kransekagen. Det næste lag er intuitionen, den mentale intuition og klarsynet, altså det at kunne. Så det mentale er jo det er jo festfyrværkeriet på hele pyramiden. Allerøverst så kommer spiritualiteten, der åbner. Så det er jo en enorm høj frekvens at have hele den mentale refleksionsevne og fornuftevne. Men hvis den bygger, og man ikke har, altså hvis den bygger på, at der er for meget lukning i forhold til at have hele energitrykket fra hele pyramiden, så er det en fuldstændig naivt fejlforståelse at tro, at det mentale kan holde styr på det, hvilket i høj grad har været det, vi har forsøgt at gøre som kultur, i hvert fald de sidste 300-500 år. Så jeg vil nu gå over til healingen. Der kommer en hovedkrop live-teori mere om 14 dage, mener jeg det er, hvor jeg vil gå mere i dybden, så det her, det var sådan den overordnede. Så vil jeg gå mere i dybden
I dag vil jeg lave en healing, og næste gang vil jeg lave en guided meditation, som altså bliver, hvor healingen er mig, der går ind og trækker energien. En guided meditation er en mulighed for selv at få nogle redskaber til, hvordan man kan arbejde med at åbne og være med energierne, hvis det lykkes at åbne for noget flowet. Så det var teorien, og nu går vi langsomt over til healing. Jeg skal lige have en tår vand og lande mig selv. Og imens så kan du sætte dig til rette derude. Enten sæt dig godt til rette, så fødderne kan hvile godt i gulvet, eller hvis du ligger, så sørg for at bøje dine ben, så du kan have fodsålerne hvilende på underlaget. Lige inden jeg går over til healingen, så vil jeg minde jer, der måske er kommet ind, og ikke har læst det, om, at der er en mulighed for at købe en prøvesession hos mig til 300 kroner, hvis man booker og betaler i dag. Det vil sige, at man skal overføre beløbet til min MobilePay og kontakte mig med en sms på 30 22 55 1, så kan man booke en online prøvesession med mulighed for at mærke og ligesom tune ind i, hvordan det er at arbejde med mig. Fordi at det er meget individuelt, hvordan samarbejdet ligesom opstår, og hvordan er det, man kan stille ind på hinanden. Så det er en god mulighed for at se, om det er noget, man kunne bruge fremadrettet til en billig penge. Nu går jeg over til healingen. Okay, vi går i gang med healingen nu. Jeg sætter få ord på, men slet ikke så mange, som hvis det var en guided meditation. Jeg starter med at trække energien godt ned i bunden af kroppen, så vi ligesom kan mærke vores grounding, vores jordforbindelse og ligesom tyngden i forhold til at være forbundet med virkeligheden, den helt fysiske virkelighed omkring os. Så skifter jeg lidt over til bare at trække energien blidt rundt i hele kropskorsusen og hele energifeltet. Altså ikke gå ind i nogle chakra på nogen måde, men bare lige sådan vandre rundt energetisk rundt i kroppen.
Og gå lidt ind og invitere de bløde energier omkring hjertet ind. Så vil jeg bede jer ganske blidt at lige skille læberne. Sådan ikke, at man skal sådan lade underkæben hænge, men at der, hvor man har lukket munden, at man lige bare laver en sprække. Men man kan godt fortsat trække vejret gennem næsen. Men det giver et slip ind i kæberne og ned igennem hele halsområdet. Bare det at åbne for munden. Så bevæger jeg mig op, bevæger mig rundt i hele hovedområdet. Og nogle af jer vil muligvis kunne mærke, at bare det at aktivere energiflowet i hovedet, ligesom får hele jeres energifelt til at sådan fluffe opad. Det vil være et tegn på, at I har tendens til at hænge mere op i det mentale, og at energien strømmer opad i en grad, der måske kan give temaer som migræne, hovedpine, tvangstanker, for meget mental fokusering, for meget identifikation med sin fornuft, med sit intellekt. Energitryk i hovedet. Dårlig jordforbindelse måske. Og det nævner jeg selvfølgelig, fordi jeg kan mærke, at bare det, jeg går op i hovedet, og ligesom trækker energien der, så kan jeg mærke, at det ligesom, der er en del, der ryger helt op, og bliver rimelig tynde i energien i kroppen. Nu trækker jeg ned, så jeg forbinder. Og husk lige at lade læberne være lidt adskilt. Og man må gerne placere tungespidsen i ganen.
Nu går jeg lidt mere specifikt ind omkring centerkanalen, som man kalder hele energiflåden ned gennem, eller man kan kalde energiflåden ned gennem chakrasystemet og ned langs ryggraden, uden at jeg går helt ind og begynder at trække energier i ryggraden, men jeg lægger mig lige omkring. Så går jeg lige ind og tager hele chakra-rækken ned og lige aktiverer. Jeg starter oppefra, så aktiverer jeg lige energien i hver enkelt chakra. Så starter jeg essenspunktet over hovedet. Hopper ned til kronchakra. Og går ned til pineal. Hopper ned i halschakra. Der bliver jeg lidt længere. Nogle af jer vil kunne mærke, okay, nu kan jeg faktisk mærke, sådan tænker jeg, at nogle af jer vil mærke det, at det strammer lidt ind her. Det er som om det strammer lidt omkring halsen. Så jeg bliver lidt længere her og arbejder lidt fra centrum af halschakret ud. Nogle af jer vil kunne mærke, at det, at jeg får åbnet på halschakret på den her måde, kollektivt ind i feltet, at det får energien til at strømme. Sådan at der opstår spontant healingsflow, healingsenergi eller energiflow, der sådan cirkulerer i hele energifeltet, både internt i kroppen, langs hudfladen og også uden for kroppen. Det vil føles som sådan nogle kuldeskyld, eller kuldegys, eller kuldesidringer. Og så bevæger jeg mig lige halschakret væk fra centrum af halschakret og lidt ned til overgangen mellem halschakra og hjerte, sådan cirka der, hvor skuldrene og halsen de mødes. Jeg arbejder med at åbne energiflowet der.
ned i hjertechakret. Så hopper jeg ned forbi mellemgulvet, der hvor rigtig mange af jer sikkert kender til at spænde op eller have permanente opspændinger, eller at det er et sted, man spænder op, når der er noget, der bliver emotionelt provokerende. Så jeg hopper lige lidt frem og tilbage mellem hjerte og solarplexus. Måske vil I kunne mærke, hvordan energien skifter mellem at være blød og sådan strømmende og luftagtig til at blive mere ildagtig og vildere og varmere. Måske også for nogle hårdere. Grunden til at hoppe lidt mellem hjerte og solarplexus, det er, at en af måderne til at begynde at afbalancere sin emotionelle energi og arbejde med solarplexus chakra, det er at forbinde det, at lave simpelthen en forbindelse mellem hjerte og solarplexus. Men det guider jeg mere ind, når jeg er på næste gang med hovedkrop temaet. Så endelig bliver jeg helt overvældet af emotionel energi. Jeg kan godt mærke, at det knurrer noget i maven hos nogle af jer. Så hopper jeg ned i heartchakra. Husk på, at hvis man har visse typer af seksuelle overgreb, så kan man trigge PTSD-reaktioner. Simpelthen ved at gå ind i de pågældende chakraområder. Så føles det som om, at man dissocierer lidt, når jeg går ind i energiområdet. Så tjekker man lidt ud, så godt man kan. Og det her, man med fordel også kan arbejde med hjerte, seksualitet, også som en del af processen til at blive bedre til at rumme hele skalaen af kropslige energier og få ligesom lade dem forbinde sig med hinanden, fordi de afbalancerer og forstærker, eller ikke forstærker, de afbalancerer og kan ligesom moderere hinanden, så man kan danse med dem på en mere hel måde. Jeg tager lige et hop op i halschakret her, heartchakra og halschakra. Hvis man forbinder halschakret med de andre chakrer, så vil det også betyde, at man får et mere kommunikativt udtryk. Altså det vil sige, at man begynder at åbne for muligheden for at kommunikere og udveksle den energikvalitet, som er i det pågældende chakra, man forbinder med halschakra.
så har man svært ved at sætte ord eller kommunikere sit hjerte eller sin emotionalitet eller sin seksualitet. Så kan man arbejde med at forbinde det op i halsen. Bare det, at der begynder at være en energiforbindelse, vil øge ens evner til kommunikativt at kunne give udtryk for sig selv. Altså ikke kun sætte ord på, men også at kunne udtrykke sig selv levende og vitalt på det område. Okay, der er nogle af jer, der åbner meget op nu. Og så går jeg ned i rodchakra. Og jeg går ikke så meget ind i mellemkødet her, fordi vi skal ikke sætte gang i noget kundalini halløj, og vi har arbejdet meget intens med at åbne centerkanalen. Så jeg går mere sekundært ind i at arbejde med rodchakraet ned gennem benene og ned i fødderne. Og mærk, hvordan det er, de af jer, som er åbnet så meget op, som jeg kan mærke, at de har for energiflod, hvordan det er, når hele det her energifelt står, og fødderne pludselig kan hvile og stå og ligesom forbinde sig med jorden. Og man kan holde balancen og mærke, at der er jord under en. Og det er en meget hæftigt måde, vi går ind og åbner. Så hvis I bagefter mærker, at det lukker ned, eller I begynder at få smerter, eller sådan, så er I ikke blive forskrækket eller tro, der er noget galt. Det er bare fordi, at der er noget i jer, der blev forskrækket over at komme i kontakt med nogle ting, som så trækker sig sammen igen. Og når man åbner versus lukker for energiblokerede områder, så kommer der fysisk smerte. Altså det vil sige, at man mærker ikke så meget fysisk smerte i områder, der er opspændte eller underspændte, altså energiforladte, eller hvor man har låst energien. Men i ændringerne fra en energitilstand i flowet til en anden, så vil der ofte komme smertetilstand. Og det vil man nogle gange kunne blive forfærdeligt bange over. Især hvis det er omkring hjerteåbning, hjertelukning. Det kan give nogle rigtig kraftige hjertesmerter. Jeg siger ikke, at man skal overhøre, hvis der er noget galt. Men selv på hospitalet ved de, at der er noget, der kan give kraftige stik og smerter i hjertet, som ikke har noget med dårlig hjerte at gøre. Og i min verden, der er det fordi, at åbningen af energien omkring hjerteenergi, altså det åbner, og de fysiske muskler spænder op eller spænder af, og det giver de der hjertesmerter. Vi er nede i rodchakra, mærker fødderne. Og så tager jeg hele flowet ned igennem. Og jeg giver lige et skyld af energi ned igennem hele kroppen. Helt op fra toppen, fra essensen og højere op fra. Og skyller ned igennem hele systemet. Den sidste ting, jeg lige kom til at tænke på, altså med at arbejde med at forbinde de forskellige chakra i forhold til at åbne for energiblokeringer mellem hoved og krop, er, at det er en vigtig pointe, at hvis man har svært med at give udtryk for sine tanker, så kan det være, at man skal arbejde med at forbinde sin pineal med sit halschakra. At der kan være den vej ned noget, der lukker, så det bliver svært at finde de rigtige ord for de tanker, man gør sig omkring noget. Så man kan åbne for energiflowet den vej ned.
du sidder et øjeblik med din awareness, med din opmærksomhed, med dit vidne og lige scanner og mærker, hvordan mærkes det i dig. Hvordan mærkes det i din krop? Hvordan er det i dit hoved, din tankevirksomhed? Er der mere stille i tankerne? Er det mere forbundet, så du ligesom kan mærke, at jeg kan være klar, vågen i hovedet og mærke min krop samtidig. Prøv lige at sidde lidt og registrere og mærke, at der er noget, der ligesom har åbnet sig, er anderledes. Og du vandrer en tur igennem dig med din opmærksomhed og lige scanner ind, hvordan mærkes det lige her, de forskellige dele af dig. Og så sender du accept og kærlighed og forståelse til, at du er stabil, som du er, indtil du er vokset et nyt sted hen. Så når man laver sådan en healing og åbner, så vil dit psykofysiske system, din personlighed, din identitet og dit energifelt og din kropsstruktur forholdsvis hurtigt gå tilbage til den måde, den plejer at være. Man skal gentage sådan nogle typer af healinger og åbninger mange, mange gange, før kroppen vil kunne begynde at genkende eller være i, at det også er tilstande, der kan være mulige at tage med sig ud i livet i dagligdagen. Så vi slutter langsomt healing ved, at du begynder at bevæge dine fingre. Du kan lige glide mod håndfladen. Og du vipper med tæerne og roterer lidt i anklerne. Og så vil jeg gerne bede dig tage dine hænder og lige stryge langs din kropsflade. Du stryger på lårene, så du kan stryge ned langs underbenene. Lige mærker din kropskontur, hvor går du egentlig til rent fysisk. Lige stryger ned langs armene. Lige sætter hænderne i taljen og lige mærker sådan din torso. Hvor går du til der? Eventuelt lige giver tryk nakken. Og lige op omkring hovedet og lige mærker din fysiske afgrænsning. Og imens du gør det, så tænker jeg, at du har åbnet dine øjne, hvis du havde dem lukket under healingen. Så reorienterer du dig lige i det rum, du sidder i. Og rør dig lidt, sådan som det føles behageligt. Og så er healingen slut for denne gang. Og jeg siger tak til jer, der deltog. Jeg beklager afbrydelsen. Og jeg beklager, at om en måned, så er der sandsynligvis kun en halv replay af den her, og så må man ind på YouTube og finde den fulde del. Og jeg vil lige sige, hvis der var nogen, der kom på i sidste øjeblik, at der er mulighed for nu at købe en prøvesession med mig, hvis man har fokus på traume, opvikling, PTSD-behandling, energi, arbejde, personlig vækst i forhold til sin biografi og sit spirituelle spor. Så har man mulighed for at købe en prøvesession hos mig nu, ved at overføre 300 kroner til min MobilePay på 200-491 var det, og sende mig en sms til tidsbestilling på 30 22 55 01 til en online prøvesession. Og beklager, jeg lige slutter af med en reklame, men det er fordi jeg ellers så ser I ikke på min YouTube og så videre, at der er den her mulighed for lige at lære mig lidt mere at kende til en billig pris. Så tusind tak for at være med i dag. Beklager teknikrådet, også på YouTube, hvor der var en længere pause midt i det hele, hvor jeg rodede rundt med at få Facebook til at fungere igen. Det var dejligt, I var med. Jeg håber, I vil være med igen. I kan finde datoen for den næste teori og healing i mit program på min Facebook. Jeg kan ikke lige huske, hvad datoen er nu, men næste gang jeg går på, så fortsætter jeg, hvor jeg slap i dag, med fokus på hoved-krop-temaer. Og slutter af, ikke med en healing, men med en guided meditation, altså hvor det kommer til at ligne det, vi gjorde i dag, men hvor jeg guider dig igennem, at du selv kan gøre det. Så tusind tak for at være med. Hej Ruben. Det var dejligt at være sammen med jer. Det var en dejlig healing. Jeg kunne mærke, rigtig mange af jer fik åbnet op ind i nogle ting. Vi ses forhåbentlig igen, enten til en session eller
til en live. Rigtig god dag. Nu lukker jeg ned her for Facebook og YouTube. Jeg kan ikke gøre det samtidig, for det skal gemme sig. Det bliver sådan lidt, så I må godt bare stille og roligt logge af og fortsætte med jeres dag. Hej igen. Selv tak, Eva. Og husk, at hvis I har nogle spørgsmål og kommentarer på Facebook, så skriver I dem bare også bagefter i kommentarsporet under replay. Så går jeg ind og svarer og læser alle jeres beskeder igennem. Jeg har ikke været så vågen til at se, om der er blevet skrevet noget, men jeg synes nu mest bare, I var med i dag. Så tak for i dag. Og på YouTube slutter jeg lige om 2 minutter. Jeg skal lige have gemt den her Facebook. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor den kun vil have 30 dage. Ej, nu gik den helt galt. Ej, det er bare ikke min dag. Vi håber, om det går bedre her. Tak for nu. Jeg vil stoppe streamingen.